Jeg gik ikke tage mig skyde noget, jeg ikke kan. Jeg skal have det dumme syg. Skal virkelig skyde langt over. Var det dig, der lige skød? Ja. Jeg forstår det ikke, altså det også. Jeg fik ham! Jeg fik ham! What? Du har en 1000 meter kill eller sådan et eller andet sindssygt. What the fuck, bro? What? Skynd dig lige bare på loot ham, jeg dækker dig. Oh my wow. god! Så må du bare mig døde, mand. Han survivalist backpack og alt muligt. Du har ingen loot, dude. Det er du da heller ikke. Det har jeg sgu da. Jeg har sgu da British backpack og morfin og field dressing og en Ruger, der kan lave 1000 meter kill. Seriøst, den stod på 500, og jeg skød i hvert fald 5 cm over. Ej, det kan slet heller ikke gøre det en 10 cm over. Wow, så meget? Ja. Min den, jeg pegede også bare den nærmest helt op, så altså, det var bunden af scope, jeg brugte. Nå. Jeg har brugt meget mindre, altså, eller længere nu. Jamen, altså, der er den der, de der to sorte streger, der løber ja. Parallelt med hinanden. Det er helt nede i bunden af dem, jeg brugte. Åh, for helvede. Ja. Okay, jeg brugte cirka midten af dem. Ha, det var sygt det der.